Goddag, jeg hedder Christen Thue Andersen. Jeg er blevet præst her i Kragelund. Har været her i snart 3 år, og i aften der har vi en særlig begivenhed for de mindre, for os de lidt større, og de også faktisk store. Det er noget tryllekunst og noget fortælling og noget sang og musik, og det er med en kunstner, der hedder Hans Jørgen Østerby. Og det er her i aften, at vi skal opleve ham, og det er der mange, i hvert fald børn, der har glædet sig til at opleve. Så følg med mig ind i kirken og oplev en aften sammen med Hans Jørgen Østerby. Ja, ui, kan I høre noget? Men skulle det ske, så det blev lidt koldt, så kan det være, hvis I boede ude på landet. Fat lige sådan et forårskin her, de lige går til over, så måske når det blev aften, så lige lidt køligt. Hvis I husker at tage foråret ud først, så bliver det så tungt. Så man godt nogenlunde holde varmen. Hvis I boede inde i byen, og måske var lidt rige, så kan være, at I havde sådan en her. Jeg har 2. Jeg tror, jeg tager den grønne på i dag. Harry Potter har en, der hedder lidt det samme, men den ser anderledes ud. Den hedder en usynligheds... Kappe. Mm-hmm. Det hedder en kappe, sådan en her. Det er nærmest bare sådan en stor vest, eller en jakke uden lynlås, eller sådan noget. Cirka sådan så de ud. Og så er det sjovt, fordi han... skal vi lige have en sluk vand her. Her i Danmark tør vi nogle gange en hue på hovedet her om vinteren for at holde varmen. I hvert fald, hvis man ligesom korthårdt, som jeg er. Der, hvor det her foregår, der kan I finde på at tage sådan en her på midt om sommeren. For hvis man... Vores solen står heroppe og sidder, det er ved syd. Om sommeren står den lidt højere op på himlen. Nogle steder i verden står den næsten lige op over hovedet på en. Så kan man faktisk passe på, at man ikke får alt for meget sol lige ned oven i knolden. Du lige sådan en her på. Måske bor de ude i ørken, hvor der ingen skygge er. Så skal man især passe på. Så, cirka sådan, så de ud. Og det gør de nogle steder i verden stadigvæk, faktisk. Jeg så en i Aarhus for 14 dage siden, for eksempel. Det kan være, at han oprindeligt kom et andet sted fra. Jeg har også set dem i Egypten og sådan nogle steder. Nå. Nu leger vi lige, vi løber i hælene på Jesus. Der er lige 3 mennesker, vi skal møde. Den første, han hedder Matthæus. Eller det kommer han til at hedde. Han er lidt berømt, for han er faktisk skrevet, når det står i Bibelen. Han sidder ved sådan et bord, for han er toller. Det betyder ikke, at han skal passe på, at folk ikke tager for mange cigaretter med over grænsen. Han er sådan en, man skal komme hen og betale skat til. Og folk lige var sure på ham, fordi de siger, at Matthæus er en snyder. For da først så tager han for mange penge og beholder nogle af dem selv og får øvet til arbejderne, fordi der er romerske soldater, der står derovre. Dem kan vi ikke lide. De skulle bare ud af vores land. Så Matthæus har ingen venner, de er sure på ham hele bundet. Så en dag, så kommer Jesus gående hen til Matthæus' bord, og så siger Jesus, det er Matthæus. Kunne du ikke tænke dig at følges med mig sådan lidt her rundt om den her sø, og hænge ud med mig og nogle andre mænd og noget, og sådan her, i stedet for at sidde her, alle folk bliver sure på dig. Så tænker Matthæus lige lidt, så siger han, jo, det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Fint, siger Jesus, og hvis du har noget aftensmad, så kunne vi spise hjemme hos dig. Så banker vi lige en lille fest op, så kunne du invitere dine venner, det kunne være rigtig godt. Så siger Matthæus, jamen Jesus, prøv lige at høre her. Jeg har jo ingen venner, jeg kan invitere. Fordi de er sure på mig alle sammen. Jeg har ikke nogen venner. Jamen, siger Jesus, dem du sådan lige møder på vejen hjem, eller lige kender lidt, eller bare dem inviterer du bare. Det kunne være rigtig godt. Det gør de. Så sidder de og spiser hjemme hos Matthæus, og da de gør det, så står nogen uden for vinduet og kigger ind, så siger de, hvad bilder Jesus sig ind? Hvorfor sidder han og spiser ind hos Matthæus? Matthæus er jo en snyder. Jesus skulle spise ind hos os. Vi er nemlig sådan nogle ordentlige mennesker. Så siger Jesus, det kan godt være, at Matthæus har lavet noget rod en gang imellem, men jeg vil gerne være ven med ham alligevel. Jeg har faktisk et billede af, at de sidder og spiser der. Det skal I næsten lige se. Jeg skal lige låne en voksen hånd her, så vi kan holde det lidt højt. I skal næsten lige se, kan jeg få dig til at holde over den side herovre. Så hvis vi nu holder det højt op, så kan de godt se ned bagved os. Her sidder de og spiser hjemme hos Matthæus. Det der, det er Jesus. Det der, det er Matthæus. Og så kan I godt se dem, de lige mødte på vejen hjem. Ah, det var dem, de andre i byen ikke rigtig turde være venner med. Men de har det faktisk rigtig hyggeligt. Og katten er med, og det hele, det er rigtig godt. Og Matthæus' liv, det blev meget bedre for den dag. Der begyndte han at hænge ud med Jesus og nogle andre og noget. Godt. Det var der jo 12 mænd. Tak for hjælp. Jeg skal lige bruge det igen om et øjeblik. Det var der jo 12 mænd, der gjorde. De var rigtig meget sammen med Jesus. De er ude at ro en nat på en sø, for de skal over på den anden side. Og det stormer, så de sejler sådan her. Og mens de sidder og roer, så kan de pludselig se noget, der ligner et spøgelse ude på vandet. Så er nogle mænd som mig, vi kan faktisk godt blive bange for spøgelser. Så de skriger, ah, et spøgelse! Ro, vi skal væk! Så roer de det, de kan for at komme væk. Da de så roer, det er så en af dem, der siger, altså I må meget undskylde. Men det der spøgelse, det ligner altså fuldstændig Jesus. Så en af de der 12 mænd, han hedder Peter.
Han råber lige ud over vandet. Han siger, Jesus, er det dig, som at, der går der på vandet? Ja, råber Jesus, for det er nemlig ham, der går derude. Så siger Peter, jamen Jesus, går du om på vandet? Ja, jamen er der is på? Nej, hvordan kan du så gå oven på vandet? Ja, fordi jeg skulle ud til jer jo. Jeg havde jo aftalt, at vi skulle følges, og jeg kunne se, at I var lidt bange, så jeg tænkte, nu må du heller lige gå ud til jer. Så er det Peter, han lige lidt hurtigt. Så råber Peter nemlig, Jesus, hvis du kan gå på vandet, må jeg så ikke også prøve? Jo, råber Jesus. Så kan Peter pludselig høre, men hvad kan jeg spørge, om han nemlig fisker? Han ved jo alt om vand, han ved, at man kan fiske i det, og svømme i det, og sejle på det. Man kan jo ikke gå på det, men nu var han kommet til at spørge om det. Og de andre i båden, de skulle hvad fik synes, at det var en kylling, så tænkte, jeg prøver bare lige. Så der er Peter sådan lige ved båden, så prøver han sådan lige at svinge et ben op over. Så prøver han sådan lige. Det virker faktisk fast, tænker Peter. Så tager han også det andet ben med sig. Så slipper han båden. Så går Peter lidt hen over vandet. Da han lige er gået lidt, så kommer han til at se. Okay, båden med de andre, den ligger derhenne. Og Jesus står derhenne. Så Jesus står der, og båden ligger der. Båden ligger der. Jesus, jeg står lige midt imellem. Hvad er det her gang i, tænker Peter. Så begynder han at synke ned i vandet. Heldigvis er Jesus kommet så tæt på, og lige så ved Peter, og hiver med op i båden igen. Så sker der ingenting, og Peter han siger, det er den eneste gang i mit liv, jeg har gået på den sø. Jeg har fisket den mange gange, men jeg har kun gået på den ene gang. Og det var noget af en god, så vi skal næsten lige se mig låne igen her. Vi skal bare se her, vi skal lige have. Nu vil vi hive Matteus' aftensmad om bagved her, kan vi gøre det? Den vej der, sådan der. Går det? Sådan der. Og så højt op med den. Se her. Her går det. Her står Jesus ude og siger, Peter, prøv bare at komme. Der går Peter. Han kan se fisk lige nedenunder sine egne fødder. Og de andre mænd i båden, de tænker, what? Det kan man jo ikke, det der. Men det kunne man godt. Det der. Nogle gange så kan man nogle ting, der hvor Jesus er, som man ellers ikke lige kan. Og jeg tror, de der mænd, de tænker, hvad er det dog, han er? Hvem er det dog, han er, vores nye bedste ven? Helt vildt, altså. Nå, den sidste, ham ved jeg ikke, hvad hedder, Matteus og Peter, og den sidste, ham ved jeg ikke, hvad hedder, men jeg ved, at han var syg, hans ben, de var helt ødelagt, han kunne ikke gå. Heldigvis havde han fire venner, og de her fire venner, de sagde, hey, skal vi ikke lave en seng, som vi kan bære? Så bærer vi lige vores syge ven hen til Jesus, for han gør jo nogle gange de syge rask. Det gør de. De laver en seng, og de går afsted, og de får fundet Jesus, men da de får fundet ham, så kan de slet ikke komme ind til ham. For han står inde i et hus og fortæller ligesom her, men der er bare mennesker over det hele indenfor, udenfor, alle steder, så de siger, nå, øv. Vi er nødt til at gå hjem igen. Så skal de til at gå hjem, og så tænker de. Så er det en af dem, der siger, prøv lige at vente, jeg får en idé. Ha! Kunne vi ikke kravle op på taget og lave et hul? Så kunne vi hejse seng med vores syge ven den vej ned, så kommer han lige ned til Jesus. Var det ikke en god idé? Så siger de andre, vi kan jo ikke lave hul i andre menneskers hus, vel? Ej, det er rigtigt, vi går hjem. Så skal de til at gå hjem, og så tænker de, ej, helt ærligt, nu har vi fundet Jesus. Vi gør det! Så kravler de op på taget og begynder at lave hul. Og nede i huset, der står nogle lytter til Jesus, og de tænker, hvad sker der lige, der bliver hul? Og der bliver stort hul. Og det sidste, så kommer der en hel seng ned igennem hullet. Og de tænker, hvad siger Jesus? Nu skiller han dem ud, fordi de laver hul i andre menneskers hus. Nej, det gør han ikke. Han siger til ham, der røg ned der, så siger han, nej, hvor er du et heldigt menneske, at du har fire venner, der vil bære dig hen til mig. Tænk, hvis alle havde det. Og i øvrigt sagde han, så er du helt rask i forhold til Gud. Du er et tilgivet menneske. Så står nogen og hører på det, så siger de, hvad er det dog Jesus? Han siger, det er der kun Gud, der kan sige sådan. Ja, siger Jesus, det er faktisk rigtigt, men jeg er også Gud. Og for at vise, hvad han mener, så sagde han, min ven, nu kan du rejse dig op og rulle den der seng sammen og tage den under armen, så kan du føle som dine fire venner hjem. Og så gjorde han det. Det var helt vildt. Må jeg låne igen lige til sidst her, eller sidste gang. Vi hiver lige Peters gåtur herom, så skal I bare se her. Ham her, som også fik vendt lidt op og ned på sit liv, den der, det er set op fra. Ned igennem taget. Prøv at se, der står Jesus nede. Der ligger vores syge venner. I kan se, hans ben, de ser ikke for godt ud, men det kom de jo til. Og så de der fire venner, de ligger heroppe og kigger spændt ned på, hvad der skal ske. Og så siger Jesus, min ven, du kan godt rulle den der borger, seng, noget-agtige ting sammen, tage den under armen, så kan du føle sig med dine fire venner hjem. De ligger deroppe og kigger. Helt vildt altså. Nå, så tænkte jeg jo hjemme i Gern, jeg skulle næsten lave en lille sang om de der tre, men så tænkte jeg også, hvad? Kravlund? De er så moderne derovre, de kan godt komme til at op i sådan noget rap og sådan noget. Det er ikke rigtig noget til Gern endnu nemlig.
Så siger han, det er jeg nok nødt til at lave, men Jack er jo ikke kommet, og jeg er over 20 år gammel, så jeg kan faktisk ikke for godt lave sådan noget. Men så tænkte jeg, der er jo ikke andre til det, så må jeg... Jeg tror ikke, jeg er nødt til at skifte tøj igen, hvis jeg skal lave sådan noget sejt noget, rap noget. Er der nogen, der ved, hvad for noget tøj, man har på, så? Hvad siger du, Dan? Oh, kan jeg bruge de her korpebukser fra før, måske? Ja! Ej, hvor godt. Sagde du mere end korpebukser? Hvad var det mere, du sagde? Sort trøje, okay. Så har jeg lige korpebukserne først. Hvis det er rigtigt, så skal det vist være hænge... De skal være lidt store i det. Er der ikke noget med det? Hvad? Strithår. Mere end jeg har. Nu kan jeg vist godt tage min kjortel af, hvis jeg kan gøre det uden det hele følger med. Sort trøje. Er den god nok? Er den det? Nogenlunde. Hvad mere? Kasket. Kasket. Sådan en tror jeg faktisk, jeg har. Det har jeg også. Sådan en sidder her. Sådan. Sådan. Nej, hvad? Den skal vende om. Den skal vende om. Okay, jamen, det kan jeg godt. Det ser altså lidt tosset ud. Nej, jeg ved ikke, hvad I mener. Du er kun for sjov. Det er bare må jeg godt lige se, hvad med de her sko, kan de bruges? Jeg står her og fryser min tæer, fordi gulvet er så koldt. Jamen, så det er jeg lige på. Jeg er blevet for gammel til at stå op og tage sko på. Når man er lige så gammel som mig, så skal man ned og sidde for. Så. Nej, det ved jeg godt. Man skal have strømper på, men det springer jeg lige over. Jeg skal ikke til at vente på det. Problemet med den der om, det er lidt, at jeg kan enormt godt lide at have hættetrøje på. Det har vi set, de har nogle gange. Nu skal man nok ikke lige efterligne alt, hvad de gør, de gutter der. Men det kan jeg da godt. Det kan jeg godt lide. Hvis jeg lige kunne finde det her. Hvor er det henne? Der var det. Og så synes jeg, den der om, så kommer den lidt i vejen. Så hvis det er okay, så snupper jeg lige hættetrøjen her i stedet for. Og så kunne jeg jo. Så kunne jeg jo godt lige. Hvis jeg lige kan lyne den her. Det kan jeg ikke. Jo, det kunne jeg godt. Og det er sådan en huber, det har vi set, de nogle gange har. Så lige ind under her, så er du fresh. Smykker. Jeg er jo ikke en pige. Nogle gange der er jeg solbriller på, men så ved man ikke helt, hvor man går hen, når der er ingen sol. Altså, det går ikke. Nå, halskæde, ja. Yeah. Det er rigtigt, nogle gange sådan alt muligt bling-bling på problemet. Nej, det har jeg ikke rigtig råd til. Jeg har kun én guldkæde. Jeg har vundet den for 10 kroner i en automat. Jeg tror altså ikke, det er guld. Nej, jeg skulle bare lige mærke, om det var guld. Det tror jeg ikke, det er. Så har jeg sådan et kors, og det er i hvert fald ikke guld, for det laver da noget, der hedder messing. Ligesom Jacks trompet herovre. Jeg tror, jeg er et eller andet side i halsen. Så! Sådan der, så kan jeg godt. Det er bare totalt sorry. Yes! Den her sang handler lidt om de der tre, Matthæus, Peter, der går på vandet, og så ham der, som jeg ikke lige ved, hvad hedder. Og den hedder, den dag de mødte, skal bare høre her, den dag de mødte Jesus. Vi giver en lidt gas her, tror jeg. Skal vi se, om det her det virker? Ja, det gør det. Okay. Der er et omkvæd, det må man gerne synge med på, hvis man kan høre, hvordan det lyder. Det er ikke helt så nemt at lære, som det er. Okay, Matthæus først. Han sidder her. Matthæus, og han elskede sin skat. Han elskede at kræve penge både dag og nat. Og folk de tænkte, at han er en synder og en snyder. Og når han kigger på os, ved vi godt, hvad det betyder. En dag stod der en mand og sagde, kom og følg med mig. Og hvis du har lidt aftensmad, så spiser vi hos dig. Matthæus sagde, men Jesus, jeg er jo kun en ussel mand. Men Jesus sagde, følg med mig igennem ild og vand. Og Jesus siger nogle gode ord til ham igen. Hun siger, hvis du vil, vil jeg gerne være din ven. Jo, så Jesus siger nogle gode ord til Matthæus igen. Han siger, hvis du vil, vil jeg gerne være din ven. Så Jesus, han er vejen. Og Jesus, han er livet. Det kommer omkring, at de siger sådan her. Og den dag de mødte Jesus, blev alting helt forandret. Og den dag de mødte Jesus, fik livet en vej. Kom igen! Og den dag de mødte Jesus, blev alting helt forandret. Og den dag de mødte Jesus, fik livet en vej. Så er der Peter. I nat var alle vennerne ude i en båd.
De følte sig lidt skræmte, for vandet det var våd. Og når de så sig om i natten, så de blandt andet et spøgelse, der kom gående på vandet. De råbte og de skreg og tænkte, ah, hvad skal vi gøre? Så de, at det spøgelse, det havde de set før. For det var deres mester, det var Jesus, ja det var det. Og Peter gik på vandet sammen med Jesus, kunne han klare det. Og Jesus siger de samme ord til Peter igen. Han siger, hvis du vil, vil jeg gerne være din ven. Jo, så Jesus siger de samme ord til ham igen. Han siger, hvis du vil, vil jeg gerne være din ven. Så Jesus, han er vejen. Jesus er livet. Omkring igen. Og den dag de mødte Jesus, blev alting helt forandret. Og den dag de mødte Jesus, fik livet en vej. Kom igen, må I høre. Og den dag de mødte Jesus, blev alting helt forandret. Og den dag de mødte Jesus, fik livet en vej. En dag da Jesus stod og prædikede i et hus, begyndte det fra loftet at drysse ned med pus. Og folk de tænkte, ah, hvad skal vi dog gøre? Mens hullet der i taget bare blev større og større. En mand var firet ned af fire venner kvart i fire. Og alle venter spændt på, hvad Jesus han nu siger. Han siger, alt det jeg har, det må du gerne få. Det får han, når han rejser sig fra sengen for at gå. Og Jesus siger de samme ord til ham igen. Han siger, hvis du vil, vil jeg gerne være din ven. Jo, så Jesus siger de samme ord til ham igen. Han siger, hvis du vil, vil jeg gerne være din ven. Så Jesus er vejen. Og Jesus er livet. Omkød. Blev alting helt forandret, og den dag de mødte Jesus, fik livet en vej. Allersidste gang, den dag de mødte Jesus, blev alting helt forandret, og den dag de mødte Jesus, fik livet en vej. Nu kan jeg godt sige jer, nu er jeg simpelthen bare træt af, at Jack ikke er. Det er bare så typisk. Nogle gange, så går han lige ned og køber is eller et eller andet, lige når vi skal til at på og sådan noget der. Så står jeg bare her, og så kan jeg... Oh, hey, jeg får lige... Jeg kunne selvfølgelig godt lige tage et tjek i Jacks kuffert. Måske ligger der en besked for ham, det har jeg slet ikke tænkt på. Den står her. Lad os lige... Ui, jeg må på mit vand. Lad os lige prøve at se. Lad os lige her. Måske ligger der en besked eller noget, ellers så må vi jo... Altså må vi jo gå over til det saftevand, hvis ikke da vi kan få fat i ham. Så er det bare sådan det her. Nu skal jeg lige lave lidt plads. Jeg tager lige et tjek. Der kan godt være sket et eller andet. Han kan jo, der kan være, han kan... Jack, hvad laver du der? Sover? Sover. Ja, hvad laver du? Hvor du hvad, Jack? Jeg står sådan set heroppe og venter på dig. Hvor er du været hen? Jeg har sovet. Har du bare ligget hernede og sovet hele tiden? Ja, det har jeg da. Hvad har du lavet? Hvor du ikke kan se det, så se den hele børn og voksne her, som vi havde lovet at lave noget for dig og mig. Hvor du været hen? Jeg har sovet. Dernede. Ja, hvad har du lavet? Hvad jeg har lavet? Ja, ved du hvad, du var jo ligesom ikke til tiden. Og så var du nødt til at begynde selv, så jeg har lavet lidt trilleri. Stort uheld så. Med et tryllummer. Det hedder den oversavede dame. Det gik ikke helt som... Det kiksede lidt. Der var en der fik sig. Ja, to halvsøstre. Ja. Men hun er kommet hjem fra sygehus igen, og nu har hun det godt. Hun er kommet videre med sit liv, og nu bor hun. Ja, i Odense og i Slagelse. Ja, det er fint. Ja, bare det. Nu er du endelig kommet. Nu må det være din tur til at lave noget. Nå, okay. Hvad skal jeg lave? Ja, det troede jeg måske, du lige havde tænkt lidt på hjemmefra. Nå, okay. Skal det være sjovt? Ja. Det må det gerne være. Okay. Nå, så skal de... Hey, Hans-Jørgen, ja. Kan jeg spørge dig om noget? Om du må spørge dem om noget? Ja, det må du gerne. Hvad vil du spørge dem om? Hey, jeg glor ikke på. Prøv lige at høre en ting, at du ikke kommer til tiden. Når du endelig kommer, så må du godt være lidt sød. Det er faktisk en pæn mand, du er sammen med. Åh, han. Dig! Prøv lige at høre her. Jeg startede den her branche for mange år siden. Der startede jeg helt nede på bunden. Og siden da er det kun gået én vej. Ja, det er nedad.
Ja, ja, men alligevel. Jack, du er ikke så gammel. Nej. Og du synger faktisk ganske udmærket. Okay. Så jeg synes, du skulle tage og synge en lille sang. En sang! Og helt ærligt. Prøv, vi skal ligesom lave et eller andet, der er sjovt. Skal jeg måske løbe rundt uden tøj på? Nej, ikke igen. Sorry. En sang? Nej. En lille børnesang? Nej. Prøv, hvad er man sådan som den der med postmand Per? Nej, postmand Per. Ja, den har det der. For babyer. Ja. Jeg synes, postmand Per-sangen er en rigtig fin sang. Er du også en baby? Nej. Jeg er en voksen mand. Men jeg kunne lidt i gang med den sang, for den lyder sådan her. Her er Per, postmand Per, kører i sin bil hen over en bil. Lad være med det der, prøv lige her. Nu blev jeg en lille smule vred på dig, for sådan er den sang nemlig ikke. Det er den da. Nej, postmand Per, han kører ikke hen over Emil. Det gør han da. Nej, det gør han i hvert fald ikke. Jack, prøv lige at høre, Emil, det er postmand Pers kat. Ja, og du ved ganske udmærket godt, hvordan Emil ser ud. Nå ja, sådan her. Nej, Jack, lad være med det der, prøv lige at høre her. Prøv lige at høre her. Emil, det er postmand Pers kat. Ja, og du ved ganske udmærket godt, hvordan Emil ser ud. Nå ja, sådan her. Nej, ikke så. Okay. Så skal være på den måde, så lad mig spørge lidt anderledes. Hvordan så Emil ud, inden han blev kørt over? Nå, sådan her. Hvis du ikke er mere sød, og det virker det faktisk ikke lige til, at du er, så opgive. Nu ved jeg det. Jack og mig, vi kan nemlig sammen lave et nummer, der er dødkedeligt. Lad mig lige snakke færdigt. Vi kan lave et nummer sammen, der er farligt. Vi skal bruge tre ting. Vi skal bruge en lighter. Vi skal bruge noget benzin. Og så skal vi bruge en kat. Må jeg godt lige spørge om en ting? Hvad for et nummer vil du lave med lighter og benzin og en kat? Har du aldrig kan sige noget? Om jeg har hørt en kat sige noget? Ja. Det har jeg. En kat, den kan spinde, den kan miaue, den kan væske. Kan du sige sådan her? Med lighter og benzin? Ja. Men den kan så kun sige det én gang. Ej, Jack, prøv, det kan du simpelthen ikke være bekendt at sidde herinde i kirken og fyre af. Fyre af? Sidde og sige. Jeg tror, der faktisk er mange af de her børn og voksne, der holder rigtig meget af dyr. Måske nogen af dem bor ude på landet og siger, ja, det lugter sådan. Jack, prøv lige her. Vi skal til at være færdige med det her, for vi skal til at have noget saftevand og noget. Men du kunne tage og præsentere dig lige her til sidst. Det kan da ikke gå helt galt. Hvor er der for eksempel vokset op hen? Toys R Us? Prøv lige at høre her. Du har jo ikke været i Toys R Us hele tiden. Nej! Okay, så hvis du ikke var i Toys R Us, hvor var du så henne? McDonald's? Skal jeg gøre det? Nej. Okay, så på en pæn måde. Okay. Jeg hedder Jack. Jeg er 7 år. Og jeg har ikke nogen kæreste. Hej, Isabella. Prøv lige at høre. For det første, så er drengen på 7 år ikke faste kæreste. For den så er Isabella alt pæn pige til sådan en som dig. Er det rigtigt, ja? Okay. Jack, du er 7 år, du går i skole. Nu? Nej, du er frivillig det onsdag aften. Nogle af de her børn, de går også i skole, tror jeg nok. Så hvis du bare lige prøv at fortælle en lille bitte smule om din skole. Okay. Jeg lige lærte at skrive hen i skolen den anden dag. Du har simpelthen lært at skrive derhen? Ja. Nej, hvor godt. Hvad har du lært at skrive? Aner det ikke, jeg har lært at læse endnu. Sådan er der i skolen, ikke? Ja, jeg lærte noget derhen. Ved du, hvad det er, for man går hen i skolen? Kunne man jo så ligesom sige, det er for at lære noget. Hvad lærte du derhen? Om Kina? Okay, har du simpelthen haft om det store land, der hedder Kina? Ja, det har jeg da. Spændende. Må vi høre bare lidt om, hvad du har lært om Kina? Ja, ja. Det er stort! Prøv at det, jeg jo lige stået og sagt til dig. Kina er et kæmpestort land. De her børn og mig, vi har allerede snakket om milliarder i dag, og i Kina bor der over 1 milliard mennesker. Vi lærte sådan på den måde, da jeg gik i skole, at hver gang jeg trækker vejret, så dør der en kineser. Nå ja, der er sådan en dårlig ånde. Ja, så stop. Ja, det kan være, jeg trænger til at få børst tænder, men lad det ligge, Jack. Inden vi stopper helt, synes jeg faktisk, de her børn og voksne, de skal vide sandheden om dig. Så skal de også vide, at du har en seddel med hjem fra skolen den anden dag. Nej, jeg hedder ikke.
Du har hentet mig hjem fra skolen den dag, fordi du ikke har opført dig ordentligt. Nej, jeg hedder dig, Jack. Du har hentet mig hjem fra skole, fordi du ikke har opført dig ordentligt. Nej, jeg hedder dig, Jack. Prøv lige at høre her. Du har hentet mig hjem fra skole, fordi du har slået Claus med en kost. Nej, jeg hedder dig. Hvad? Nej. Har du ikke slået Claus med en kost hen i skolen? Nej. Nå, det var en skål. Prøv lige at høre, man må ikke... Hvorfor slog du ham med en skål? Jeg kunne ikke lige finde en kost. Prøv lige at høre her, man må ikke slå hverken med kost eller med skål eller med noget som helst andet. Hvorfor slog du ham overhovedet? Han siger, at du ligner en en cykel. Ej, hvad er det for... Hvad er det for noget vrøvl? Siger Claus, at jeg ligner din cykel? Ja. Og så varper du ham en med en skål? Ja. Der er ikke nogen, der skal sige sådan om din cykel. Jack, hvis det var færdigt, hvordan synes vi skal runde af på en nogenlunde anstændig måde? En sang? En sang? Ja. Der prøvede lige for lidt siden med Postman Per. De gik altså ikke særlig godt. Så prøv lige at komme op med et andet forslag. Ja, du kan da synge noget. Mig? Ja. Skal jeg synge med? Ja. Så når vi synger begge to? Ja. Det giver et lille problem, Jack. Fordi du er jo en dukke. Og det er, hvad siger du? De forklarer noget. Du er jo en dukke, og det er jo mig, der laver din... Hvad siger du? Ah, Jack, prøv lige at lade mig snakke færdigt. Jeg prøver at forklare, at du er en dukke, og det er mig, der laver din stemme. Det er det da ikke. Ha, jo, det er mig, der laver din stemme. Det er det da ikke. Jo, nej, jo, nej, jo, nej. Jo, det er så. Nej, jo, vi kan gøre... Nej, jo! Vi kan gøre et lille forsøg. Så de børn er vokset og ser det rigtigt, det jeg står og siger. Nu laver Jack og mig den aftale. Jeg siger overhovedet ingenting. Dejligt. Prøv lige at lade være med det der. Jeg siger ingenting. Skønt! Jack, lad lige være med det der. Jeg siger ingenting. Og så siger du noget. Nu. Er det nu? Ja, okay. Yeah. Nej, tak. En anden lyd end den der. Na. Er det nu? Ja, vi venter faktisk lige alle sammen på det. Okay, så gør jeg det. Ja, tak for det. Okay. Det kan jeg overhovedet ikke. Lad os se. Det er mig, der laver din stemme. Er du sikker? Ja. Ved de det også? Ja, ja, ja. De ved godt, du er en dukke. Hvad skete der der? Ikke noget. Så du begynder med at synge. Så skal jeg prøve at falde ind hen ad vejen. Fald ned. Nej, fald ind. Syng nu bare. Okay. Er du klar? Yes, meget. Okay. Så kommer det her. Ja, tak. Okay. I en dejlig have, rillede kylling og softice og pølser og kringler og julekager. Han er jo store, han er jo små kinesere på Højbroplads. Sad og spillede tre små soldater, de vendte hjem fra Frederiksberg, og det var i mig. Jeg fik en pige, pige kære. Og det var Rosalil og hendes moder. De sad i en lille båd og gynger. Sidder jeg og synger. Jack, så er det nej nu? Ja, okay. Du skal synge, ligesom de synger i båden. Nej, ja, okay. Se den lille kattekilling. Nej, hvor er den død? Se... Den har solskin ombord, måneskin om natten. Flettede hensefødder, kulderødder, halsen af en svane. Den, der kvisser dierne, han skal leve. Har I så vel? Ja, Jack, jeg tror simpelthen bare, at du skal sige pænt følge tak til de her børn. Der er nogle voksne. Jack. Du skal ikke gentage mig. Jack. Ej, det er jo ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Prøv nu bare at sige pænt farvel og tak. Ja, selv tak, Jack. Nu kommer man til at sige... Jeg skal lige sige noget. Ja, hvad skal du sige? Hilde Isabella. Det skal jeg nok stille og roligt med. Så må du komme til tiden en anden gang. Så er det bare sådan, det er. Nå. Så kom Jack alligevel. Måske var det godt, at han ikke kom noget før. Så er det bare gået helt bananas. Mange tak. Annette, du skal heroppe og sige noget. For jeg er nemlig færdig nu. Så Jack og mig vil gerne sige tak, fordi vi må få lov at komme og lave noget her, for jeg er i kravlen. Jeg skal nok lige blive siddende, for jeg tror, I får en besked om, hvad der skal ske nu.